Hej alle sammen. I dag skal vi se, hvad man går rundt og laver på gården. Prøv at se på det. Man for eksempel rydder op. Prøv at se. Der står en hammer. Og der står en traktor. Vi har lige været i gang med at rydde op, så det gider vi ikke. Vi ser lige på noget. Skal vi køre traktor? Hvad? Hvis I ikke hører det, så kan jeg lige sige det en gang til. Vi kører traktor. Skriv ind i kommentarer, hvis du skal. Skal vi lege med min hund? Sille? Nej. Ellers skal vi lege på baller. Se, skal vi lege på den her balle? Den her balle? Nej. Men, jeg har fundet ud af, hvad vi kan lave. Skal jeg hjælpe min storebror med at køre traktor nu? Så vi ses. I får ikke lige lov til at se, hvor jeg skal hjælpe min storebror. Fordi det mener noget meget, for jeg kan ikke lige filme der. Det kan være, at jeg lægger en anden video ud, når vi kører. Vi kører nu. Vi ses. Hej hej. Hov. Husk at like og subscribe. Ikke velkommen til. Men farvel.